Hej, jeg hedder Anders. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om Scandic Fonds nye menu. Vi har lavet tre nye hovedretter, hvor den ene af dem det er creme jordskokkesuppe på rydelsefond, timian, hvidløg og jordskokker selvfølgelig. Og den her den serverer vi med jordskokkechips og friske urter og nybagt brød. Du kan få den både som hovedret og forret. Jeg foreslår, at du tager dig et glas Chablis. Velbekomme.